Ja, så lige nu spiser vi morgenmad på vores hotel i Bangkok i Aalborg. Og det er okay, kan jeg sige. Du kan få æg og røg med bacon og boller og alt muligt. Faktisk okay, morgenmad. Ja, jeg vil bare spise morgenmad, og så flokker jeg bare lige senere. Så vi ses. Ja, så lige nu er vi på vej ned igen til lobbyen, og så tænker jeg, at vi går ud i byen. Skal vi lige prøve at tage mig på en elevator ned? Nej, nu skal vi ud og opleve Aalborg by. Ja, nu er og Andreas skal lige smage sig som start til start med, så der går vi bare ned. Så det går vi lige derovre. For det er musikhuset eller sådan noget. Det skal nok. Så oplever vi det første sted, der er lukket i dag. Så er det videre i verden. Sadens. Rundt om i verden. Så er vi på vej ind i Fri Shopping Center. Vi er inde i Fri Shopping Center, og nu skal vi ud på gaden og gå rundt lidt igen. Det skal nok blive hyggeligt, tror jeg. Men jeg opdaterer bare lige senere, så vi ses. Finde noget frokost. Og så og Andreas skal prøve at finde nogle bager, siger han. Så tror jeg, vi smutter ud på hoppet til Aalborg Zoo. Og tager også op til tårnet i Aalborg, jeg ved ikke, men ja, det bliver i hvert fald dagsordenen nu, når det ikke regner så meget, som det gjorde før. Så var vi på Friends, og jeg fik nachos, og det synes jeg var okay med. Der er lige kørt forbi mig her før, der er lige kørt forbi mig en Brøndby spillerbus, på grund af, at der er fodboldkamp her. Efter noget dårligt vejr, så er vi endelig ankommet til Aalborg-tårnet, og det er noget flot vejr faktisk lige i øjeblikket. Så nu går vi bare lidt op.
Ja, så nu sidder vi oppe i Aalborg-tårnet, og faktisk god udsigt, men det er ret kind of scary her. Ja. Uden at det ryster lidt meget, så ja, jeg håber, vi overlever den her tur. Men jeg blokker bare senere, når vi kommer til Suen. Så er vi kommet ind i Aalborg Zoo, og jeg nu viser jeg bare lidt rundt herinde. I've been looking for a way out, I can't find my way now, I just need you by my side. Lately I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back. Der var mange dyr, faktisk imponerende og overraskende mange dyr. Og Andreas var lige ved at blive kørt ned lige her. Lige for to stykker. Ja, fuck det. Men ja, det var kun én gang. Nu er vi på vej tilbage til hotellet, og så tror jeg bare, at vi lige stopper af, for vi skal ud og finde noget momset til sidst. Så jeg lukker bare lige af lige nu, og så siger vi bare, at vi ses senere. Nu skal vi ned og spise godt. Vi skal på flammen. Ja, ja. Hashtag. Fucking god. Andreas er på kør. Ja. Vi skal ned og have noget forskellige slags kød nu, så ja. Ja, så sidder vi her på flammen, og der er meget kød og sådan noget. Og Andreas har også lavet en masse god mad. Og jeg kan godt lide flammen, og de har godt kød, og så har de også 15 forskellige slags kød, hvilket er ret lækkert. Så det er kun enten 199 eller 229, går ind på hvilken dag du køber mad. Ja, så er vi lige kommet ud af mad efter en flamme, og jeg vil sige, det var fandme lækker mad. Livet sagt, den rører bare. Det er dejligste mad, jeg har fået i lang tid. Ej, man. Og det var bare, mit hjerte var så. Jeg var så glad, jeg var så glad. Det var rigtig dejligt mad. Og en tager på hjertet af. Andreas elsker det også bare ude. Ja, så hvis jeg har pengene, så vil jeg anbefale 100% af restaurant Flammen. Og hvis I er på kur, aldrig gør det. Eller bare gør det én gang, og så har mærket på kur igen efter. Det er dag 3 nu, og vi afrunder så simpelthen på dag 3. Så i morgen så skal vi videre fra Aalborg, og så ja, jeg glæder mig til at lave en ny vlog om et nyt sted i morgen. Og så håber jeg, at I har nydt den her video. Husk at like og subscribe den her. Husk at like videoen og subscribe til min kanal. Og så husk at følge mine to Instagram, som stadig står ovenover. Og hvis I vil se flere af de her vlogs, og se Andreas komme i vandet, så husk på, at I lige skal like 10.000 i en anden video. Så let's go and see Andreas in water. Så jeg vil bare sige, at vi ses og have en god sommer.